Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Billy Bee. Her er en super flot og elegant sandal, lavet med en lille kilehæl, og så har den her flotte T-rem her foran. Et sølvstykke her på fronten, så den sidder rigtig, rigtig flot fast på foden, og der sidder også en tårrem herinde under, som ikke glider frem. Så har man lidt smalt fod og har tendens til at glide frem, så er det her altså en god idé at vælge. Ankelremmen her strammer man til, så den sidder flot til, og så ser det bare elegant ud at have den her T-rem. Lille kilehæl, som lige bliver løftet lidt, med meget nem at gå på. Såler hele vejen under her, der er blød og fleksibel. Alt indvendigt skind, og alt udvendigt er selvfølgelig også i skind. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.